Hej, mit navn er Mogens. Jeg indkøber her i Amsbjerg, Kold. Hvis det er sådan, I skal have solgt jeres bil, eller hvis I skal have vurderet jeres bil, så kan I altid kontakte mig. Så kom ned til Amsbjerg, Kold. Vi ligger her i tæt på Kold Storcenter, så er I til at fange ned. Okay, hej.